Jeg håber, I vil tage tid til at se hele videoen færdig. Det her er min lillebror. Han er simpelthen blevet beriget med den her mulighed, som jeg håber, at jeg kan bringe til livs. Først ser vi her den lille prik af Danmark, hvor at vi kan se, at der bliver scrollet rundt på verdenskortet her. Hvor her til sidst zoomer vi ind på den her lille ø, som min lillebror simpelthen har muligheden for at komme ned og opleve og opdage. Jeg skal studere fisks adfærd i relation til klimaforandringer. Det skal jeg gøre med et virtuelt reality setup, så fisken tror, den er i havet. Fiskene skal jeg selv fange ude i koralrevene. Det at studere i udlandet er noget, jeg altid har villet. Jeg har gennem studiet prøvet adskillige gange at komme til BLA i Grønland, USA og Norge. Denne mulighed er dog helt unik, da jeg har fået kontakt til en professor, der har bevilget mig en del af omkostningerne, så det hele faktisk er realistisk. Fransk Polynesien er jo et drømmescenarie at komme til for en marin biolog, da biodiversiteten er så høj, og der er så mange eksotiske dyr at arbejde med. Fransk Polynesien er en øgruppe med over 100 øer, der stadig hører til Frankrig. Det ligger i midten af Stillehavet med Samoa som det tætteste på. Det er et helt fantastisk sted, hvor man kan finde manta-rokker, pukkelhvaler og tigerhajer for bare at nævne nogle. Jeg skal så bo på et forskningscenter, der hedder Kriope, og de laver BLA-tiltag for at hjælpe koraller, fisk og havskildpadder. Mit budget ligger på omkring 65.000 kroner, hvor jeg har så mangler ca. 25.000 af dem. Det er så derfor, jeg må ty til andre midler og prøve her. Jeg håber, I vil hjælpe mig med at hjælpe ham, for selv den mindste skilling hjælper. Hjælp mig med at like og dele videoen, så den kan komme ud til flest mulige mennesker.